Hallo igen, Pokémonsters, til episode 2 af Fusion Strike. Med, vi fik vores Mew-kort, et af Mew-kortene i går. Og det der Full Art Trainer Card, som jeg har snakket så mega meget om. Endelig har vi fået et, hvilket er skide nice. Så jeg tænker bare, at vi kører videre med 4 pakker i dag. 2, 3, 4. Og så kører vi bare på, og så satser på, at vi kan få det der Esbjørn, eller et af det der Mew VMAX kort, som er alternative art, eller whatever vi kan få. Jeg kan se, at der er 2 Mew kort her, og jeg tror, den hedder et eller andet Gen Insect, eller der er noget sådan Insect et eller andet. Synes jeg var inde lige at kigge på lidt i går. Der er inde at kigge på priser. Så, men det var også lidt værd det der trainer card, umiddelbart. Så den koster 400 kroner. Men ja, det er en af de ting, der ja, især. Det er altså den, der er dyrest i den her, i det her sæt. Det er de der Chili, Sillan og Chris. Du kan også godt få Sydney og nogle af de andre, men de er ikke nær så meget værd. Eller Schoolboy for den tids skyld. Schoolboy Q! Så. Og igen, der er ikke noget system med de her code cards mere. Det is what it is. 1, 2, 3, 4. Det er også fint nok. Så kan man ikke rigtig blive skuffet sådan på forhånd. Så kan man kun blive skuffet, når man puller det. Og vi har et Energy kort. Og vi har en Marshtomp. Den fik vi i reverse i går. Og vi har en Cross Seaver. Og en Simisage. Og en Pansage. Okay. Og en Wooloo. Wooloo. Hvor er du henne, Pancham? Ser lidt contemplating ud på, hvad han skal med sit liv. Og Darumaka, Galarian, og vi har en Indeedee, som er i gang med at studere, læse op på et eller andet. Og så har vi et Reverse Hollow Smirkle kort. Jeg er stadig vild med det her color scheme. Pretty fucking cool. Og en Pikachu V! Nice. Okay, første pull. Let's fucking go. Jeg har mega mange af de her Pikachu V-kort tilbage fra... Ja, hvad fanden var det fra? Det må næsten være Celebrations. Nej, det var fra Shining Fates. Der fik jeg sådan nogle med en masse af de her V-kort i. Men det her, det er også cute. Der er det med Lightning Bolted. Det ser sejt ud. God damn. Another one. Til samlingen. Lad os tage en insektpakke. Sindssygt. Så du siger også, at VMAX kort af Pikachu den her. Shit, man. Pikachu er jo selvfølgelig også den største. Det mest populære Pokémon. 3, 4. Bum. Haps. Og vi har Fire Energy. Vi har en Simisage igen. Og vi har en Dancer. Okay. Interesting. Og en Halucha. Og en Drillbur. Masse nye kort. Og en Bunnelby. Og en Mudkip. Og der har vi... jeg fandt ud af i går, okay, fordi jeg har altid kun set versionen af den her Morpeko. Og det er simpelthen fordi, jeg ved, man kan se det på kortet. Der står bare sådan noget hernede. It carries electrical roasted seeds with it if they're precious treasures. No matter how much it eats, it always gets hungry again in a short order. Så det her, det er jo den glade version. Det er når den har fået noget at spise, og alt er godt. Og så når den bliver den der emo, lille mørke version, der er den i hangry mode. Og så er den simpelthen anderledes. Den har forskellige egenskaber. Fordi lige nu er den kun lightning, og jeg er ret sikker på, at det er lightning, psychic eller darkness i den anden. Så det er lidt spøjst. Jeg tror, at der er selvfølgelig sikkert andre, der har samme egenskaber. Men ja. I learned something yesterday, I guess. Men Morpeko. Og vi har en sød Eevee. Yay! Meget side art. Og vi har en Bugcatcher i Reverse Hollow. Og en standard Gorbis. Eller Gorbis. Hvad fuck har du for en Pokémon? Den kommer simpelthen fra Clamperl. Nå, interesting. Ny Pokémon-kort. Lad os tage Today Mew-kortet. Eller Mew-pakken hedder det. Let's go! Kom så. Sådan der åbne. Sådan. Gossifløjer. Håber alle sammen, de har en god advent derude. Og ja, får fejret Astrid og alt det der nu skal til. 2, 3, 4.
Og vi har et Stone Energy kort. Fået nogle gode eller adventspakker og alt muligt. Jeg skal drikke lidt øl i aften. Det bliver skide godt. Så sådan en hyggelig mandag. En Persian. En Power Tablet. Og vi har en Galarian Darmanitan. En Gossifleur. Det er cute. Altså, den her Pokémon, det er ved med at være cute. Altid. Der er jo noget med dens små arme og... Ja, altid cute. Og vi har en Mudkip. Og en Sandshrew. En plastisk version Sandshrew. Sindssygt. Og en Q-Fent. Hold da kæft. En vinkel. Bare look at me now. Og en Epidimp, der er i gang med at skræmme et eller andet dyr væk. En Tøjtiger. En Luxio Reverse. Og en Steelix Holographic. Sindssygt. Et lille hit. Steelix er også altid ser... Og det er faktisk udviklet til Onix. Okay, I guess. Makes sense, men jeg har aldrig tænkt over, at det var noget, der kom efter, fordi Onix havde ikke nogen udvikling i den gamle generationer. But I guess... Jeg skal lige finde ud af, hvornår fanden det kom til. This is unacceptable. Der er en sød Vulpix. Sidste pakke er i dag. 2, 3, 4. Bum bum. Og vi har Stone Energy. Og vi har en Copper Roger. Yes man. Og vi har en Kog igen. Og en Magcargo, som simpelthen er en udvikling af Slugma. Slugma Dick. Vulpix. Meltan. Toxel. Stardio. Nej. Sindssygt. Og simpelthen lige sådan noget legetøj, som alle de havde i sandkassen, dengang de var små, I guess. Og en Mawile. Et eller andet. Og vi har en Palossand. Det er faktisk en rare. Reverse rare. Og en Feraligatr. Okay. Det er simpelthen... Totodile. Det var Gen 2. Must be. Shit, man. Fuck, man. Jeg kan huske at takke Feraligatr i Holographic. Jeg må næsten have den stadigvæk egentlig. Det er en af mine små mapper. Men det var et fucking sejt kort. Og så bare... Croconaw. Goddamn. Nå, ikke de største puls i dag, men jeg skal også noget til at slå den fra i går af. Men et Pikachu V. Meget sej Pikachu V-kort. Går fuldstændig lightning amok. Og så fik vi Steelixen, som ser badass ud. Kommer simpelthen op fra jorden, så det er som om. Det er god mening. Det er en af de orme fra dyven af. Og Feraligatr, som fucking smack some shit up. Så, helt sikkert. Så vil jeg også få lidt mere hul på bylden. Så tager vi på nogle flere store hits senere. Men en god start, anyways. Så, men tak fordi I så med. Vi snakkes ved, og god advent derude alle sammen. Og så ses vi næste gang. Hej hej.